skrifter ned derindfor. Goddag, vi hedder Daltons, og vi glæder os vanvittigt til at spille på Vostrup Stadion. Ja! Vi hedder Dalton, mig der er Dalton, dem der er Tons, og vi, ja, vi glæder os utrolig meget til at spille lige nøjagtigt på Vostrup Stadion den 22. maj. Jeg tror faktisk, det er pinselørdag. Jeg gætter, men... Og her står første sæt. Det er første sæt, ja. Så vi har et rigtig godt tilbud til jer. De spiller faktisk på det et sæt, gør vi ikke det? Jo,